Jeg skal hjem og pusse mit klaver. Så lyder det godt. Mit talent er noget, der imponerer. Og Kåre, du har drukket juleøl i en mængde, der er ekstrem. Kåre? Der bliver det ingen problem. Nu det jul i Angora, så skal vi sætte ned med hjem til mor. Eller mutter. Ja, skal vi da, men også hjem til far. Nu det jul i Angora, så skal vi fandme ud og score. Nej, det skal vi ikke. Vi skal danse om et træ. Ход небо Влади Гагарин. Hold da kæft, hvad er de siger i fæge russersvin? Og trællepakagtigt. Simon er en dum en. Hvad? Pretty face. Styr jer gryde, hår og tændstikben. Det er for tændstikben. Jeg har sunget sang og lavet mad med menneskelotte. Ja, nej. Det fungerer overhovedet ikke. Nej. Nu det jul i Angora. Vi skal have mad med lort og bord. Nej, det skal vi ikke. Vi skal have julen an. Nu det jul i Angora. Ui, my mother is a slutty whore. Ja, det ved vi godt. Det er ikke vores problem. It's no problem. Goddag, far. Goddag, William. Goddag, Flemming. Jeg er kun for at hjælpe mig med at pynte juletræer. Nej, det er så bare kommet med en julehilsen til dig. Ja, glædelig jul, far. Glædelig jul, din gamle idiot. Nu det er jul i Angora. Mine briller, de er store.